Ja. Lasse, du får lov til at bestemme, hvor vi hopper. Du har allerede sagt tomatbyen. Der er sådan en udskrevet regel om, at man ikke må lande i Tomato Town, hvis man ikke har skinnet. Den bryder vi. Jeg kalder det bare, at vi kommer til at blive slagtet nu af 4 tomater. Nej. Det vil jeg faktisk være glad for. Vi kan kun vinde. Når en af to skjold. Giv mig mit skjold tilbage. Okay, jeg skal lige have lidt afstand fra mig. Sådan der. Han begyndte at hugge i mig. Jeg skulle hen og lave en emote på. Jeg ved ikke, hvor det er, de er. Jeg ved, han er lige hernede, men... Åh, der er en over dig. Han har kun pikket. Knocked en. Nice. Nå, han er... What? Han er bare sniper i hele modet. Der var en, der spillede solo her med mig, for han døde med det samme. Var det en tomatmand? Nej, det var det ikke. Det var en casual skin. Nej, det er seriøst skuffende. Er det op fra? Nej, ned fra stormen af. Pusher mig med hopper. Der er en lige ud fra stormen af... Ja. Hvad hedder det nu? Knocket ham her. Død. Nice. Jeg vil gerne ud og lute dit. Jeg ramte ham 1000 gange. Nej, jeg kan bekræfte det. Guys, kan I ikke komme en kæmpe tjeneste og lute det der, som det er, der er lige ude foran stormen? Fordi jeg kan se, der er bare en minishield, sådan det er værd, men jeg er ikke selv nok liv til at... Jeg lige bestikker hovedet ud. Og måske kan jeg. Jo da. Nej, der er... Okay, ja. Så, kom igen. Og det var... Det er okay, hvis han bliver knocket. Nå, det er faktisk en god ting. Gå ud i storm igen. Gå lige ud i stormen og blive knocket. Okay, men I lover at få mig op igen. Ja. Lol. It's a prank, bro. Klip. Ja, prank. Ja, så smutter vi. Seriøst. Klip det! Oh shit. Really? Der var en, der launchede hernede, men jeg ved ikke, hvor han launchede fra. Men han står på bakken i vest for os. Ja, men cirklen kommer på os lige om lidt, og Lasse han dør. Jamen, jeg prøver at finde det der launch. Wow. Jeg ved ikke, hvorfor det er, at du skal gøre vores problem til mit problem. Bare sådan, altså, call ham ud. Lasse har tænkt sig at dø til den. Er det sådan, I plejer at spille en anden? Så er det jo nok Lasse skyld, at vi taber, ikke? Mange tak, Lasse. Mange fucking tak for det. Det er dejligt at være herinde i varmen. Nå, jeg låsbatterede det op. Det kan vi ikke nå hen til. Rip. Ej, det er fint, vi kommer ind i den zone, og man kan allerede høre folk der, der kæmper igen. Åh, der er nogen dernede. Altså... Åh, jeg ser ham løbe. Det er en Bobby. Der er også under på bakken. Jeg ligger med helt lige kort, jeg har brug for det, okay? Ja, det bliver nok. Hver sikker, du har også brug for det. Ja. Okay, ja. Fint nok. Psykopat med rocket launcher. Over ved zonen. Ja. Bag dig, Sankt. Flæk ham. Bag mig, super. Yes. Ja. Det var rundt om os alle sammen der. Den er glemt. Hvad skete der over der? Next. Ja, videre om. Der var ikke nogen, der var der så noget. Altså, vi fik ikke, heller ikke en indkøbsvogn. Ja, det var... Det er der problemet lå. Ja. Vi skal jo have et kampkøretøj, ikke? Et kampkøretøj? Ja. Så det, glem tanks og alt muligt andet, der er overvurderet. Det er meget federe at få en indkøbsvogn, altså. Det er nærmest så antiklimatisk, at det er fedt, ikke? Det bliver, og det er meget billigere. Så Danmark nogensinde bliver invaderet, så kommer hjemmeværnet, og det bliver bare med faktavogne, og så tonser de bare hen imod en. Oh, jeg fandt en indkøbsvogn. Det er så vigtigt. Nu vinder vi. Easy win. Og jeg har 1 milliard shields. Og en god AR. Sådan. Okay, den her gang, der blue low. Der klarer det. Jamen, jeg har lige dræbt en lille der. Nogen er skadet. Oj, der lander en ovenpå mig. Nå. Det er meget der lander en ovenpå mit tag. To kills. Jamen, du nakker ham bare, når du er så god. Okay. Det gør du jo bare lige, Varsinger. Nej, Lasse, du er gået helt uden kamp. Hvad laver de her? Hvorfor er de landet hernede? Ej, de dræber mig, drenge. Og ingen kan slå. Det spinner! Ej. Jeg har fået spinnen. Oh shit, der er en efter mig. Og han har en shotgun. Oh shit, jeg kører over rampen. Ej, pis! Kør rundt med den. Hvor er du henne? Jeg kører lige rundt med kantoren nede under. Lige nede under. Nej, så switcher den ikke. Lasse bliver B hjemme. Sakke, du er nødt til at gøre det her. Nej, jeg dør i stormen bare roligt, drenge. Nu kommer han next'er. Men jeg dør med Steve. True. Nej, jeg skal ikke sidde i den. Dommer, hvordan? Jeg kan ikke komme ud! Jo, sådan der. Jeg er jeet! Hvad er det, jeg overvejer? Close enough. Ham, du dræbte dernede. Der er et HP. Nej, okay, det er bugget på min.
Så da jeg rullede ind i den fight der, var det ikke sådan, jeg håbede, det ville ende. Snart 200 nye subscribers på den live stream her. Tykket op det. Lækker. Not bad. Jeg mangler lige at blive vant til at lige skulle klikke min mute knap og så nogle gange, så giver man lige også sådan, nå okay, det hører lige også, okay. Jamen lad mig lige trutte lidt i min eget horn. Jeg har fået 40 nye subscribers i dag, sådan, let's go. Tak for det. Oi, Tobias 38 skriver, du er den bedste YouTuber. Nå, ej, kom jeg til at læse det højt. Mute. Så hvor lander man henne for ikke at dø med det samme? Siger Lasse og lander om på det samme hus som en anden person. Jeg lader også lige lade nogle værre med at slå mig med en pickaxe i det her, det er simpelthen tavligt. Ej, det er løgn det her. Han får en shotgun, jeg får to bolts. Åh, det er det bedste. Oh my god! Det okay, jeg fik to. Jeg skider lidt, jeg er ked af. Jeg skal altså reload den her for at unscope ham, før jeg kan få den shotgun. Der er en øje med den taco. Taco bliver eksploderet der. Ja, den er gone. Han vælger simpelthen at løbe ud i min gun. Rest in peace, Taco. Hvor the fuck er han? Åh, han er der! Han er død. Hold da op, mand. Timing. There we go. Så kom. Hvordan? E på den, tror jeg, eller sådan noget. Eller C, eller et eller andet. Ja, sådan der. Ja, jeg havde lige fundet den, og så ville jeg køre rundt i den. Den er simpelthen møgsvær at styre, den her. Jeg tror jeg ikke. Ord kan beskrive, hvor glad jeg er lige nu. Ja, men den er vundet. Det er vundet, det her game. Hvad tænker du ikke følge med? Nej, der er nogen, der skyder op i 143, tror jeg sikkert. Rolig. Vi angriber. Klart, de har også en! De har også en! De har en! Vores er bedre end deres! Vedkommende sidder ikke med et liv! Oh shit! Han er et liv! Ja, det var måske meget godt, vi lige dropper den der. Vedkommende til venstre, han er et liv. Så jeg lige smider nogle granater ud af vinduet her. Jeg har ingen andre. Nakket den ene, John Wick. Der er en, der flanker. Han er hen ved hundehuset nu. I basketballbanen. Det er han sgu nok. Ja, Sam. Han løber hele vejen rundt om. Han bygger op her nu. Han bygger op. Nice. Gavn! Ah, men jeg når jo ikke engang at skyde på dem, før jeg allerede har flækket dem. Prøv at se. Det er sådan, at vi skal vise dominans tilbage en gang. Hvis de kommer og tror, at de kan noget på deres indkøbsvogn. Bum! Flækket! Bum, vi har også en, ikke? Og nu har vi to. Nu har vi to. Der er nogen lige fremme. Der er nogen lige fremme. Der er en indkøbsvogn. Der er en fremme. Han er et liv. Til venstre, han er et liv. Der er en mere nede ved træet. Nede ved huset. Ham tæt på, han er et liv. Hvorfor har de altid et liv? De er alle sammen et liv. Og står vi nede ved hylden, det er fra et andet hold. Jamen, det er jo rigtigt. Chok. Jeg skal svare på ham. Jeg kan ikke. Måske skulle jeg lige reload min shotgun for dig, Russian. Han er en bobby, du har ham. Det er det mit kill den gang. Nej, okay, han er et liv nu. Sådan der. Han var faktisk et liv. Ja, der er nogen oppe i det der. Ja, der er nogen oppe i vagtårnet. Ja. Ah, det er en John Wick. Det er en John Wick. Han står med en hunting rifle. Nej, var han langsom. Han er et liv. Okay, mit sniper skud forsvandt lige igennem ham. Prøv at se ham. Nå, han er dum. Okay. Ja, det er godt. Skød bare hans ting ned og bare push'en. Teamwork. Ja, det er det. Der er to mand, vi er charger. Angrib! Jeg kommer. Det tager altså lige en lille smule tid med den her. Hvor er der også en lige op til højre? Nå, de er nok gået nedad. Det er fint. Det er dem her. Nej, det er de der enemies. Jeg lader dig køre. Jeg mistede alle mine liv der. Jeg ramte ham den ene, ham der scooper-fyren. Bag dig. Over dig. Over mig. Jeg kan med at... Ham der over mig, han er et liv. Hello? Nok en. Nok en. Nok en. Okay. Der er en endnu længere op, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Der er en. Der er også nogen, der kæmper på den anden side af broen. Har de noget loot, de der? Oh, det skubber os. Hvad er det, ja? Så var det den der. Jeg synes, at der var, jeg så nogle shield. Det kan godt være, jeg tager fald. Let's go! Jeg har mini setup. Jeg er rimelig low her lige nu, så hvis jeg har et eller andet to spare, så... Mini jeg kan nå et bål. Jeg tager lige nogle æbler her. Kom her, Blas. Faktisk har jeg... Nope, det er lige præcis det, jeg ikke har. Kom her. Oh, der er en lige der. Bare op på en af rampene. Der. Han er ramt, han er en et i liv. Oh, han havde en medkamp. Han havde en skarpe skampe, han.
Han lavede midkit, det tager du bare. Jeg kan lige poppe de der små ones. Hvor har vi hen? Der er nogle, der kæmper herhen. Der er opstillet to til tre. Åh, oh god, jamen der er to forskellige grupper. Ja, jeg tror, de kæmper alle sammen hernede, ikke? Ham den ene er hvid. Ham med det gule skin. Nok en. Oh ja, det er ikke. En død. Jeg tror, jeg fik den anden. Der er en sydøst. Som. Der er en over ved vest, så du må sige det. Og der er der kommet rundt, og vi skal daffe nu. Jeg kan lave et launchpad. Ja, Gaddafi. Ja, bare... Ja, lad os gå. Ja, lad os launchpad ned til den der bygger dernede. Jeg bliver nødt til at bruge min egen launchpad. Okay, fint nu. Jeg er næsten ind tilbage. Jeg kommer op bag ham her nu. Ham her min gang. Oh my god. Jeg går nede. Åh, jeg skal ikke være landet i stormen her, du. Ja. Jeg vil godt kravle ind. Lad os ind i clutch. Hvor kom han er død i stormen, tror jeg. Jeg tror, han er død i stormen. Ellers bare skynd dig at bygge rundt om os, og så Snak Edu ind. Ja. Jeg synes, jeg har godt prioriteret det der, fordi ja, det er død. Oh my god. Tak. Seat! Undskyld, Saki. Jeg glemte det. Jeg har lunchpad. Let's go. Yes. Undskyld, Saki. Jeg gider det. De er derovre. Til venstre, ja. Okay. Chuck, det kunne jeg godt bruge. Ja, hallo. En er pushet. Jeg bliver pushet her. 2 sekunder. Oh. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg prøver at poppe den her. Jeg kan overbevide, at jeg popper den her. Ej, gør han ikke det der. Vent lidt, Værsinger. 1 sekund. Ja, men det er tilbage. Og de er bobbies, Lasse. Det er din, den er. De er super bobbies. Jeg kan godt. Bobbies? Ja. Jeg kan ikke få lov til at bygge. Kom her, du. Jeg er i. 1-1. Og det er den sidste. Han er... Skyld. Cirken. Den kommer til at være så meget hurtigt. Ja, så husk. Der er ham der dernede, som du har en granate launcher. Det ved jeg ikke, om du kan. Han hoppede lige ud. Ja, han er hoppet ned. Ja, sådan er. Han er også Bobby. Jeg ved, du kan. Ja. Ah, fuck this. Husk, der kommer på tiden, hvor der er ingen cirkel er tilbage. Og det går meget stærkt. Oh shit. Hvad så? Nej, det kan du også. Jeg er i. Hvad? Yes! Yes! Let's go! Let's go! Er I klar til at blive carried, drenge? Du er lidt høj. Jeg skal lige skrue lidt noget fra. Jesus Christ, den der kvalitet der. Og bare... Ej. Shit, det er brillende der. Ja, du skal skrue mig langt ned. Øj, Luffy, jeg skal lige forklare dig en ting, ikke? Jo. Hvis du bliver knocked og værsinger den eneste i livet tilbage, ikke? Så skal du også vide, der er kommet en ny mand, der er vigtigere at resse. Så du skal ikke regne med, at du kommer op på benene igen. Det var bare den første. Nu er vi kommet ned i spillet, mand! Ja, og der er helt sikkert en pumpetekst. Jeg kan ikke finde ud af double pump lige nu. Nå. Kommer. Er der nok? Er det den? Der er mere end en. Vi holder det. Jamen, det er jo slet ikke sjovt, når der er, I får alle killsene. Jeg kan ikke komme op. Bare vent til nu, vi først kommer i gang. Så er der ingen kills. Oh, der er nogen med David. What? Der er begyndt at blive grønt. Øj, der er meget grønt. Han vokser simpelthen træ og græs og grønt. Jeg har skrællet dem lidt. Jeg har launchpad. Jeg har kun shotguns. Jeg bruger det. Jeg har brugt launchpad. Nej, hvor er det nu? Jeg launcher ned i dem. Vi dør til zonen. Den er kaldet. Kommer op nu. Han er hoppet derop. Han er en jetpack. Jeg skulle efter han død? Åh shit, mand. Jeg bliver skudt. Jeg er død. Kæmpe Bobby. Jeg har ham. Jeg er skudt. Hvad er det, han gør, når han hopper ned? Hopper på 20. Kæmpe damage. Okay. Jamen, så bliver jeg knocked. Lige. Han må... I må gerne knocke ham inden... Det er ham. Han færdiggør mig. 31. Han færdiggør mig. Han er low. Han færdiggør mig. Han ligner en, der vil færdiggøre mig. Tak, fucking. Nå, fag!
Jeg dør lige. Og han, okay. Og han færdiggør mig. Nej, I kan nå den. Sindssygt. Nej, oh, tak, Lasse. Du bygger bare på mig. Hey, sådan der. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Og der er en her. Hallo? Sådan der. Han havde kun et liv, sang. Ja, det havde han da nok. Og jeg har set en nede omkring Doghouse og Retail. Der er to... Der er flere. Kan vi ikke bare... Jo, jeg ser mig, vi kan starte derfra. Ikke kun den nu. Bare lige vente 2 sekunder. En nok. Okay. Se ham der, der... Den der, der bygger sådan i en boks. Han er ramt på skud. Han er ude ved zonen her nu. Kom, der er sådan en. Bygger han på. Nice. Hey, i første. Han er stadig. Han er stadig, han er stadig. Ja, han er aldrig i første. Der var en, der ved. Jeg hopper lige over til Sange her. Hvad? Jeg tror, han er Ive her nu, hvis han gemmer sig. Ja, jeg tror også, han er bokset, så jeg tør ikke lige. Jeg skal ikke ned og pumpe til ud. Guys, jeg tror, det er bare skyld solen. Bare kom herover. Nej, det var den anden. Den anden. Han er han. Ah, okay. Var det antiklimatisk? Ja. Nå. Get carried. Woo. Let's go. Du wins 3. Tyke carry nu, fi. Ja. Jeg lagde ikke lidt til at være flabet, men det synes, det var, jeg synes, det var sjovt at bemærke, hvor mange YouTuber, der lige pludselig begyndte at have den der, hvad var det? Nye subscribers, vi har fået i dag, count up på deres livestream, efter, efter jeg måske havde haft nogenlunde succes med det. Næste stream, så sidder hver single mand af hat. Så ruller han ordentligt tilbage, lige spiller noget gang og stakker. Og vi mand med hatten. Sjovt. Tak for det. Og oh, også op. Jamen de er oppe på toppen, så er på den. Ja, ham har jeg, han er nok. Der landte en mere. Over ved tankstationen. Det er Mission, der har lavet en video, hvor det var, han havde kaldt den Bob. Bobs i stedet for Bobbies, og så var der en, der skrev en kommentar. Er du ikke så lade være med at kalde den Bobs, fordi jeg hedder Bob? Nej, det er altså også synd. Altså det er ikke synd, at han hedder Bob, undskyld. Det er også synd, at... Det er også sådan, siger du der. Jeg kan ikke vinde lige nu. Den er tabt. Vi har planer om at lave nogle svampe, som giver skjold. Jeg kalder den lige. Det der med svampe, det kommer ikke til at være i spillet så lang tid. Fordi der er en eller anden unge, der går ud og æder en eller anden giftig svamp i skoven og siger, vi har spillet Fortnite, og så fjerner de det. Jeg husker, der var nogenlunde det samme med Minecraft på et tidspunkt. Det var de der papegøjer og cookies, var det ikke? Jo. Og hvis det så er med børn, der dør efter en par fugle, så tænker jeg, at det er... Nå, var det fordi papegøjerne, de havde set for meget Minecraft-video også? Ja. Nej, det var et eller andet med, at der var nogen, der... Ungerne, der fodrede børn eller sådan noget. Nej, undskyld. Ja, papegøjerne. Der er nogen her. Just er der lige pædagogerne. Og jeg kan se. Oh, God. Hallo her. Jeg kan bare ikke ramme. Det er et problem, det her. Nothing. Ikke igen, Nufi. Nej, Nufi. We got you, Nufi. Jeg havde glemt, hvor hurtigt jeg kunne skyde med den her. Jeg hjalp ikke Nufi på nogen måde overhovedet. Okay, vil du have den? Nej, det er fint nok. Jo, her er man selv. Nej! Nå. Tak, Iman, så skal du ikke teamattack. Der kommer jo en penis. Hvor, der kommer en flyvende. Ramte en gang, ramte 2 gange. Nej, det var. Jeg tør ikke sige, at det er, han er en, fordi I mobber mig bare med det. Nej, jeg kan godt lide det. Hallo? Og jeg ser nogen, der faktisk er sydøst. Ja, se dem. Jeg er sydøst, ja. Ramt for 23. Carbides, 2-6. Angrib! Jeg tror, de bliver sygt, hvis jeg sidder som en busk ovenpå det her. Angrib! Ramt for 23. Vælg lidt hvad? Brøh! Angrib! Charge! Den flyvende busk! Flyvende busk! Nå, er du galt? Det var super busk. Jeg kan ikke flyve om. Vi kalder ham George. Okay. Lasse, skal du ikke med herovre? Jeg tager bare Bob herovre. Hey, wow! Jeg har ikke 23 om der nu. Prøv at se, nu er det jer, der flyver ind, og det er jer, der flyver. Oh! Nu vil vi holde dig væk. Jeg undvede. Altså, her laver jeg så meget poke damage. Det er ikke engang jeg laver rent faktisk fucking meget. Oh, der nu skal være klar til at løbe hurtigt, og ikke ind i traps. Han er hvid! Ved ikke, om du kommer flyve til det. Jeg har ramt ham 3 gange, han har 1 HP. Løb, du har ikke tid til noget. Jeg ved, du går 1 HP, eller rigtig 1 HP.
De andre render også rundt ned, Dusty Divot. Det er en bil. Jeg har en medkart til dig, Nufi. Oh shit, den er gået ondt. Pas på stormen, Nufi. Ind i zonen, ind i zonen, ind i zonen. Der er en anden, der lost in the storm. De sidste tre, de er herovre ved Dusty Divot. Okay. Ja, en lige close. Ja, de er close. Lollipop går ind. 100%. Ja, yeet! Woo! Saki, du skal lige komme herover og se det her. Det er dumt. Hvad så? Lad os komme med. Jeg tror faktisk, det var dummere før, da jeg... Hvad er det, du laver? Og se, hvordan han går. Som har han altid gået. Men helt seriøst. Det har altid været sådan, når man prøver at løbe ud over natten. Hvad laver I? Jamen, vi prøver at forstå, hvad der sker inde i Nufis hoved, og det... Er det Pleasant Park winnet, der vi får her nu? Ja. Det kommer det til at være, hvis nu fik lander det moderne hus. Se, nu skal vi bare blive ved med at klare så godt som Davido, der sidder her. Hvad er det moderne, siger du? Ja, Pleasant, det er bare en møgfarlig by at kæmpe i, synes jeg. For det ender altid med, at man bliver splittet, så skal man løbe ind over fodboldbanen, så bliver man bare laseret af nogle andre. Og man har bare lyst til at gå ind i hundehuset, men der er bare en milliard mennesker i hundehuset. Det er sjovt, den lyst har jeg ikke. Jo, lige en lille lyst nu, okay. Oh, jeg lander kort af den, for jeg vil ind og have den her shotgun. Shit. Han lander broken. Lad os nu bare lige det der... Den der kiste der i hundehuset, eller hvad der? Lasse kan ikke høre andet end footsteps lige nu, fordi han er i hundehuset. Lasse, han er død. Det... Kom igen, Lasse. Hvad? Hvad? Kom igen. Kom igen. Det var ret at kende mig. Det var hyggeligt at møde dig. Hvorfor er I sådan der? Er der ikke mange mennesker derhen? Åh, jeg er faktisk færdig, boys. Og han er et liv. Jeg er ikke engang kommet ind i byen, tak. Ja. Nu er fi. Det var Lasse. Okay. Prøv at høre her. Hvis jeg skynder hen til mig, der er en chokjokker henne, og jeg nakker ham. Det var fordi, det var, han stikkede mig med sin bomber. Okay, hvordan rammer jeg ham 9 der, seriøst? Jeg bliver nødt til lige at skjolde, ellers kan jeg ikke løbe hele vejen derhen. Der er så mange mennesker. Oh, der er en lige uden foran os. Så er 1 HP en der. 1 HP en der. Du fik 1 HP. Nej, jeg skadede 7, Saki. Så er det jo ikke 1 HP. Guys, jeg er døende. Nej, jeg er bare ordentligt hardt. Oh shit! Hvorfor har jeg ham der en pump? Jeg har en pump. Nufi, vi skal løbe hen til Lasse. Løb, bare løb, bare løb. Ikke lave andet. Ikke stop, Nufi. Ikke stop for nogen. Hvis der er nogen, der spørger dig om vej, så ikke stop. Der er en Bobby herhenne. Det sidder en person, der løber rundt med sin pickaxe ude. En no-skin, der er på vej hen til mig. Nå, no, man, han løber ud i byen. Ja, grenade launch. Jeg skaber fokus her. Jeg tager fokus. Han er over ved den der pink Cadillac. Lige foran dig. Lige foran dig. Ja, jeg kommer lige sådan der. Sådan nu. Det var så lidt. Hvor var han er over ved, han er over ved byen, like her. Ved tankstation. Du har lige hjulpet mig med at klare en challenge. Nej. Tak for det. Det er han. Tak fordi du var dårlig. Tak fordi du er dårlig. Ja, han var over ved byen lige før. Han er væk. Pist væk. Oh shit, der er en under her. Er det der? Jamen sådan der kom. En ind i huset eller sådan. I garagen. Kom. Jeg er ikke flere. Han er død. Var det ham? En nødskøn? Ja. Jeg er færdig. Ja, han var rimelig dårlig ham der. Ja, så var det ham. Altså han render også rundt med sådan sin pickaxe ud, så jeg ved ikke. Men det er kæmpe respekt for, at han ikke færdig gør det. Ja. Især når det er sådan en der, han trænger til noget. Det vil jeg. Hvor mange kills man allerede i sin karriere, og så gør han foran ikke et ting. Altså det... Det hedder lidt. Det hedder lidt. Jamen der er en, der er nede i den der boks der på 113. Den der har sådan en lille ekstra lag. Åh, man. Okay. Det er sikkert hurtigt. Der er også en nede i parken. Nå, hopper han ud. Han bygger sig op til mig, drenge, hvis I kan se lige nede foran. Ja, men jeg prøver at holde øje med, om de kommer tæt på dig. Ja. Jeg er lidt i tvivl om, hvor han er henad. Han er omkring mig. Han har ramt rigtig meget. Han ramte, ja. Der er også en mere. Okay. Nej, der er langt ned. Nå, godt. Åh, godt. Super. Er de alle sammen døde? Der var den der skar, der vi snakker om. Oppe i resten. Nej, de ikke er sådan noget. Der er også... Wow. To sek. Oh shit, okay, jeg spammer min egen bygning ned. Det er ikke det, jeg gerne vil. Sikker? Jeg chokker. Hvor shit er han? Over mig eller andet sted. Jeg tror det er der, man skal. Over mig, ja, sådan.
Er han stadig over? Nej, han er her under mig. Problemet er, han er ramt ned. Nej, nu mand, han lander her. Nå, han. Han lander oppe. Så han prøver at gå op til der, hvor du stod før. Ja, det gør han. Han er oppe ned. Død. Det er det, det er højere. Jeg prøver bare lige nu, Nubi? Sorry, Nubi. Jamen, det kommer af, så det er helt fint. Jeg var også lige ked af sådan, åh, oh, shit, det var... Godt først er en sindtryk, lad mig lige kalde den Nubi. Det var ham, der reddede dig før. Selv tak. Ja, ja, det... Jo, welcome, by the way. Det var min tur til at være dårlig. Ja, vi har ham. Go. De prøver at låne. Det kan du ikke. Den anden her, han er. Nice, godt for. Så det er ikke en golden skar, hvis der er en, der bruger for. Fire mand. Det er de, det er de fuldstændig kære. Og der er også nogle andre, der er launchet hen på den anden side af fabrikken. Bada boop. Bada bing. Pow. Og der står også hello, ham der står over ved 70. Der er... Okay. Oh god. Nej, det går ikke. Ej, hvor er det ordentligt. Jeg rammer ham både med normal sniper og så... scoped. Jeg står lige og kæmper mod de største bobbies nogensinde, det er meget heldigt. Og dine vets ikke så er det gode. Ej, hvor er det nede, han rammer både med min boulder og med min scope, der er det bare nope. Var der rundt ud, han? Han launchet. 23. Der var en, der rammer rimelig godt med en sniper derude. Jeg har ikke flere AR skud. Jeg kan høre det nye diskotek. Og der var nogen, der åbnede et drop lige ved siden af mig. Der er en på launchpadet. To herovre mig, den ene. Var det sådan en? En rimelig... Jeg tror, det har fået bakken af. Ham under nok. En her meget slidt. Jeg kan oh, man. Kom med dit. Der var to lige med. De er meget dårlige. Ja, de er faktisk rigtig dårlige. Nok en. Skud fra... Hvad er det, der hedder? Nej! Oh shit. Jeg kan ikke se, hvor den kommer fra. Der var en rummand, som var rigtig low. Ham rummanden, han skulle være rigtig low. Ja, sådan. Godt, sådan. Den her. Okay, han er nok shieldet op, så. Ja, nå, okay, han var rimelig low. Det. Nej, jeg dør her til stormen. Nej, det er min. Klods! Han overvinder sig ikke, så. Ja, er der er to. I hvert fald, jeg tror måske, der er tre. Nej, så tror du det. Nej, der er en her. Nej, nummeren, han gjorde. Nej, der er stadig en der nok. Ja, han er ikke liv. Åh, der er stadig over os. Op fra bakken af. Okay, jeg har minis, hvis der er du har brug for det. Ja, jeg kan lige prøve. Jeg tror, jeg kan nok komme ned, så det er gerne jetpack. Okay, han er en Bobby. Ja, død. Jeg kommer lige op til dig. Der er et launchpad her, bare du. Lasse, hvor meget liv har du stadig kun et Bobby? Bobby? Tre for liv. Nej, men jeg har også en bug med det, jeg tænker, det kan være, han har lige. Det er en, han hacker. Han hacker nu, vi. 100p. Confirmed. Husk at vi lukke din våben, det var mit problem, der. Ja, det er relatable. Nå, der er kun en enkelt person tilbage, Dyn. Oh, det var nok ham, der skød. Jeg tror, han er ude for vandet, ikke? Det er der, bygge, ikke? Jo. Oh, shit. Åh, hvordan greb du den? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, men det gør jeg. Og han er kommet lige her. Bygger. Ja, det er en bygger. Jeg hopper ned til ham, jo da. Åh, nu må han lige bytte på. Og han er her. Prøv at se. Bare pas på, at han er stille. Nej, han er oppe. Nej, han er... Ja, det er sådan. Nej, det er altså bare... Problemet med ham her, han kan godt finde ud af at blive hurtig. En sneaky. Og den hutter og fugger, han bruger at skyde os ned. Nej. Yeah. Hvad nu, Fie? Jeg gider bare ikke være med til de afgørende fights. Nej. De er også kaotiske. Jamen, det er ikke lige mig. Men det er også fordi, du ikke har siddet i den indkøbsvogn endnu, Nufi. Det er faktisk rigtig skuffende. Ja. Hej og velkommen til Nufis video.
Vil du? Ja, det er nu, fordi han recorder, så kan man lige høre et klap. Åh, god, der er en lige over mig, han har et bum, og det er godt. Det er rigtig godt. Saki, han kommer ned til dig. Han kommer faktisk rigtig meget ned til dig med en shotgun. Jeg fik to en shotgun. Fik to? Jeg har bare to. Nej, han har 1 HP, han færdiggør mig, nej! Ja! Jeg skulle færdiggøre den smed, han havde en tag. Nu racer han ham. Drenge, jeg kigger på tomat, det har jeg ikke lyst til. Nu fik vi gå ned og hævne ham. Ned i kælderen. Okay. Ned i kælderen, dræb ham. Ned i kælderen. Do what you must. Ja, de har fået racer, men de har intet HP. Are you ready for this? Gå ind for huset og smadre hul ned i. Sit down. Be humble. Hold op. De var kun to også. Hvad skal der? Hvad skal der? Hvad skal der ske? Og selvfølgelig ja, den, du lyder til. Det er bare kan... typisk. Hvorfor kan jeg ikke trykke i på Tumors? Den bot virker ikke. Lasse, kom her. Jamen, er du sikker på, at vi skal tage en kontrol? Ja. Ja. Jeg er sikker på, at det er det bedste valg. Du skal trykke space nu. Og op ad bakken okay. Rigtig langsomt, ned ad bakken rigtig god. Og så holder du bare space inden, når du er ned ad bakken. Imod teletavs, let's go. Man kan også godt bygge og så køre op ad bygninger med den. Så hvis Lasse bygger og så... Ja ja, så er den. Nej, vi skal ikke til fall damage her nu. Nå, men det... Ja, tak. Nuffy, you had one job. Okay, men lad mig sidde i den så. Jeg så, der var nogen, der brugte sådan en trick med, at de lavede sådan en omvendt rampe ude på siden af den. Så tog man umiddelbart ikke fall damage, hvis man bare styrte dem hovedet ned i. Oh my god. Hvor er det slemt. Hvorfor lige sådan, skubber jeg den her med ingen i? Jeg forestiller mig sådan Epic Games Headquarters. Ja, sådan, hvordan kan vi gøre op vores fantasy shooter? Lidt mere spændende. Lad os stille på en indkøb for den. Du skal space den nu, så du kommer hurtigere frem. Ja, det er en meget god idé. Jeg skal da lige. Ej, lad nu være. Åh, jeg kan køre dig væk sådan der. Ej, det er så speedrun. Åh, det her, det. Du kan køre ind over kanten, hvis han står for langt derude. Det er noget at kill. Det er faktisk... Skal du bygge dig op nu? Kan man ikke bygge samtidig? Ej. Så der kun ham i vognen, der kan det. Ja. Og det var meget dårligt til at dreje. Det er mig. Der bliver skudt ind til sovs. Ja, man kan ikke køre andet end rasse og sådan noget. Edger. Jeg kommer nu. Ja. Jeg tonser ind sådan. Du skal ned og handle ind nu, vi. Ned i taco. Get tonsed! Øj, han vil jo snipe dig. Det kan knude over. Du skal spam space nu, for du spammer aldrig. No! Ah, jeg kan ikke! Oh my god, der er nogen, der er rushing, og han så kommer derude. Er du? Hvad laver du? Krokodille death roll. Nu skal jeg dig til at carry sig med Tumors, som på ingen måde løber som os. Det finder han er gammel med at bygge en ramme sidevends. Jeg har aldrig nogensinde... De lover til op på dig. Okay. Min mission den er også bare fuldført.